Velkommen til gudstjeneste i Lyksborg Danske Kirke. I dag er det fjerde søndag efter påske, og i dag skal det handle om frihed. Det er måske et begreb, som kan synes en smule under pres for tiden, hvor der er så mange regler og retningslinjer, som vi skal efterleve, og som tilsyneladende indskrænker vores frihed. Men jeg tror ikke, at de i virkeligheden indskrænker vores frihed, for frihed er jo ikke en absolut størrelse. Det er altid noget, der afhænger af omstændighederne, og omstændighederne er, som de er. De begrænser. Det gør de også for kirkens vedkommende. Vi havde håbet på positive nyheder fra landesregeringen, men de nye retningslinjer siger blandt andet, at hvis vi holder gudstjeneste, skal der være 10 kvadratmeter per deltager, og det betyder, at vi i en kirke på den danske kirkestørrelse kan være 9 mennesker inden døre. Samtidig siger reglerne, at man skal holde 2 meters afstand til andre. Man må ikke hoste, man må ikke nyse, og vigtigst i den her sammenhæng, man må ikke synge. Derfor har jeg besluttet, at vi i hvert fald i dag og på næste søndag holder gudstjeneste på nettet, og derefter tager vi situationen op til overvejelse igen. Hjemme foran computeren kan vi heldigvis synge, og det skal vi også i dag. Begge de 2 salmer, vi skal synge, er fra tillægget 100 salmer, og de vil blive spillet igennem en enkelt gang, inden vi synger. God fornøjelse med gudstjenesten. Vi begynder gudstjenesten med en bøn. Herre, vi vil så gerne tro, at vi har en fri vilje, at vi kan handle frit og uden binding. Men når vi ser Jesus, der hvilede i din kærlighed og kun lod sig lede af den, der må vi erkende, at vi dybt i vores væsen er bundet af noget, som ikke er fra dig. Derfor beder vi dig, udfri os, overvæld os med din kærlighed, lad din ånd strømme frit igennem os, at den tager magten i os, og vi bliver frie til at gøre det, som du vil, og tro til at tjene dig og din søn, Jesus Kristus. For han er vores frelser fra evighed til evighed. Amen. Nu skal vi synge den første salme. Den hedder Du virker i det stille. Den er skrevet af Iben Krogsdal, og salmen bliver spillet igennem en enkelt gang, inden vi begynder. Der er 6 vers i salmen. Thank you.
Den tekst, som jeg skal tale over i dag, er skrevet i Johannesevangeliet, og den lyder sådan her. Jesus sagde der til dem, når I får ophøjet menneskesønnen, der skal I forstå, at jeg er den, jeg er, og at jeg intet gør af mig selv. Men som faderen har lært mig, sådan taler jeg. Og han, som har sendt mig, er med mig. Han har ikke ladt mig alene, for jeg gør altid det, der er godt i hans øjne. Da han talte sådan, kom mange til tro på ham. Jesus sagde nu til de jøder, som var kommet til tro på ham, hvis I bliver i mit ord, er I sandelig mine disciple, og I skal lære sandheden at kende, og sandheden skal gøre jer fri. De svarede ham, vi er Abrahams efterkommere og har aldrig trællet for nogen. Hvordan kan du så sige, I skal blive fri? Jesus svarede dem, sandelig, sandelig siger jeg jer, enhver, som gør synden, er syndens træl. Men trælen bliver ikke i huset for evigt. Synden bliver der for evigt. Hvis altså synden får gjort jer fri, skal I være virkelig fri. Amen. I dag handler det om frihed, både i evangeliet og i verden omkring os. Det kan være noget, som mange af os savner i øjeblikket, nu hvor vi er underlagt restriktioner på grund af coronapandemien. Her til lands retter de fleste sig efter de indskrænkninger i friheden, som er foreskrevne og nødvendige, men i andre lande har man set gruopvækkende eksempler på civil ulydighed, vold og endda drab, fordi nogen mener, at deres frihed er ensbetydende med friheden til at gøre det, som passer dem, om det så skal koste andre mennesker livet. Men friheden står aldrig alene. Den er tæt forbundet med pligt, og i øjeblikket er vores pligt i forhold til samfundet og især til andre mennesker vigtigere end vores personlige frihed. Men spørgsmålet om frihed er vigtigt, og det har alle dage været et emne, der optager mennesker. Det er det også i evangeliet i dag. Jesus diskuterer med en gruppe jøder, som er blevet kristne, og han siger, at hvis de tror på ham, skal de lære sandheden at kende, og sandheden skal gøre dem fri. Hertil svarer jøderne, at de aldrig har trællet for nogen. De har altså ikke brug for at blive fri, siger de. Men enten har de en meget kort hukommelse, eller også har de en alternativ opfattelse af frihed. For hele jødedommens historie indtil Jesu tid var en lang fortælling om ufrihed og fangenskab og slaveri. Jødernes forventning om, at der skulle komme en messias og frelse dem fra fangenskab og undertrykkelse, den viser med al tydelighed, at fangenskab er et centralt tema i jødedommen. Så hvordan kan de betegne sig selv som fri? Muligvis, fordi de ser på tingene på en lidt anden måde, end vi gør. Ganske vist er jøderne på Jesu tid besat af Romerriget, men de er ikke trælle, og egentlig lever de et ganske godt liv, på trods af den romerske overmagt. Jøderne får det bedst mulige ud af at leve under den, i erkendelse af, at ingen frihed kan være absolut. Friheden er altid afhængig af noget, fordi mennesker altid er afhængige af noget, eller afhængige af nogen. Det ultimative eksempel på frihed er børnebogen Palle alene i verden. Den fortæller om Palle, som vågner en morgen og opdager, at alle andre mennesker er væk. Det betyder, at han kan gøre, hvad han vil. Han kan gå til slikhuset og spise løs uden at betale. Han kan køre en tur i en brandbil. Han kan endda tømme banken for penge. Og netop banken og pengene er et fantastisk billede på det nytteløse og det værdiløse i absolut frihed. Penge er normalt det, der giver frihed til at få alt det, som man gerne vil have. Slik, mad, tøj, en ny bil, et sted at bo. Det er ting, man køber for penge, men når der ikke er nogen til at modtage betalingen, så mister pengene deres værdi. I slutningen af bogen finder Palle et fly, som han tager. Han stjæler det ikke, for der er ikke nogen at stjæle det fra. Han tager det bare, og så flyver Palle til månen. Men hvor sjovt er det? Der er jo ingen at dele det hele med. Der er ingen, han kan give en slikkepind fra slikbutikken. Der er ikke nogen at køre i brandbil med. Der er ikke nogen at flyve til månen med. Der er ingen andre. Men Palle er fri, både økonomisk, politisk og socialt. Han har den totale frihed, den totale magt og ingen og stå til ansvar overfor. Og det hænger sammen med pointen i det, som Jesus forkynder.
Den frihed, som Jesus taler om, er ikke økonomisk, eller politisk, eller social. Den handler ikke om undertrykkelse, eller slaveri, eller besættelse. Den handler i stedet om det enkelte menneskes forhold til andre mennesker. Jesus siger, I skal lære sandheden at kende, og sandheden skal gøre jer fri. Hvis man var alene i verden, hvis der ikke var andre mennesker, så ville sandheden være ligegyldig, for man lavede alligevel sin egen sandhed. Men den frihed, som Jesus taler om, er ikke friheden til at gøre, som man vil. Det er med Jesu ord friheden fra synd, altså friheden fra at gøre det forkerte eller det onde. Og det forudsætter, at der er nogen, man kan handle forkert eller rigtigt overfor. Palle stjæler ikke. Der er ikke nogen at stjæle fra, men hvis jeg fulgte hans eksempel og hentede en af brandbilerne fra den lokale brandstation, så ville jeg få problemer, for der er nogen at stå til regnskab for. Der er et samfund, som har vedtaget, at man ikke må stjæle brandbiler, man må ikke stjæle andet, som tilhører andre, man må ikke gå over for rødt, man skal betale skat. Lige for tiden skal man holde afstand og bære åndedrætsværn i supermarkedet. Synd handler naturligvis ikke kun om forholdet til andre mennesker eller til samfundet i almindelighed, men også om forholdet til Gud. Du skal elske Herren, din Gud, af hele dit hjerte, sagde Jesus. Og en del af pointen er, at hvis man gør det, så synder man ikke. Det gode kommer naturligt. Det skulle det også gerne gøre i forhold til andre mennesker, men det fungerer desværre ikke altid helt. I hvert fald er der en gang imellem en tendens til, at vi sætter vores frihed og vores egne rettigheder højere end vores pligter, så vi mener, at vi da selv godt kan smutte på indkøb uden masken, eller gå lidt for tæt på andre i køen, eller slække på det, som egentlig er vores pligt. Men vi har pligter over for andre. Jesu ord fortæller, at vi er bundet i vores frihed. Vi er bundet til både mennesker og Gud, og det begrænser, hvor frie vi egentlig er. Og det at være bundet er ikke nødvendigvis dårligt. Prøv for eksempel at forestille dig en drage af den gode gammeldags slags. To pinde, bundet sammen og beklædt med papir, forsynet med en lang hale, og så venter man bare på en dag med god vind, før den er flyvende. Men det er den kun, så længe den er bundet. Sætter man dragen op og kapper snoren, så falder den ned igen. Det er det samme med mennesker. Menneskers frihed fungerer kun, fordi vi er bundet. Friheden er ikke, at vi er fri til at gøre præcis, som vi vil, men at vi er fri for at gøre noget, som skader andre. Friheden er bundet tæt sammen med relationen til andre mennesker og med relationen til Gud. Det erkender vi hver gang, vi beder Fader vor. Vi siger, fri os fra det onde, i erkendelse af, at det onde, det som Jesus kalder synden, det er en realitet. Det er ikke en nedarvet tilbøjelighed. Det er ikke noget, vi er født med. Det er noget, vi kommer til at gøre en gang imellem, og det er noget, vi kan arbejde på og gøre os fri af. Vi gør os ikke fri af relationen til Gud eller til andre mennesker, men fri af det, som får os til at gøre det forkerte. Netop fordi der er en Gud og et medmenneske at have en relation til, betyder det noget, om vi gør os fri af det, som ødelægger relationen eller ej. Om vi gør det, der er godt for os selv uden hensyn til andre, eller om vi gør det, der er godt både for os selv og andre. Vi skal ikke være bundet til det onde, men til det gode. Og måske er det derfor, jøderne betegner sig selv som fri i dagens evangelium. De er ganske vist ikke fri på det sociale eller det politiske plan, men de betragter sig selv som frie for synd. De overholder Guds love, de lytter til hans ord, og bundet til det ord er de faktisk fri. Måske har de ikke helt forstået, at friheden ikke kun handler om forholdet til Gud, men også om forholdet til andre mennesker. Gud kan formentlig godt bære over med en enkelt overtrædelse eller to af hans bud. Men retter man sig efter det, som Grundtvig kaldte tøjlesløs frihed, så tiltager man sig retten til at lade sin frihed gå ud over sine medmennesker. Man synder imod dem. Man gør dem ondt for at gøre sig selv godt. Og det er en understregning af det, som Jesus siger, nemlig at den, som gør synden, er syndens træl. Man er bundet til det forkerte. I stedet, sagde Grundtvig, skal friheden være til fælles bedste, og den, der ikke gør synden, er den, der i stedet lader sig binde af forholdet til andre, og dermed i sidste ende af forholdet til Gud. Frihed er altså ikke, at man ikke er bundet. Frihed er i stedet, at man er fri for at være bundet til det forkerte. Fri til at lade sig binde til det rigtige.
til andre mennesker, til det gode, til Gud og Guds ords sandhed og til den frihed, som sandheden giver. Amen. Nu skal vi synge en salme. Den handler om at synge, og den hedder Vi synger for dig, Herre Gud. Den er skrevet af Sten Kålø, og melodien bliver spillet igennem en enkelt gang, inden vi begynder. Der er 5 vers i salmen. Lad os bede. Vor Far, du som er i himlene, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og her kommer velsignelsen. Den er sat til musik af Hans Christian Jochimsen, og den er sunget af Opstand Gospel Choir. Skru gerne lidt op, læn dig tilbage og nyd det.
Lad os til sidst bede en bøn. Lovet være du, Herre Jesus, at du drager os med ind i den kærlighed, som du og Faderen lever og ånder i. Hos dig ser vi, hvad der virkelig betyder noget, og hvad der er småt og ligegyldigt. I troen på din nåde kan vi folde os ud på ny, frie som himlens fugle og markens blomster. Lad os hvile i, at uanset hvad der møder os i verden, har vi hjemme hos dig og hører dig til fra evighed til evighed. Amen.